noget meget vigtigt, som I skal vide, når I går i dag. Og det er, at man ikke bruger en hammer i en dansk retssag. Slut færdig på. Til gengæld, så har man kappe på. Og det, der er mærkeligt, synes jeg i hvert fald, det er, jeg tænker sådan, kappe, det må være noget gammelt. Det blev indført i 2012. Mit navn er Mette Brock Jacobsen, og jeg er museumsinspektør på Øhavsmuseet Forborg. Jeg er så heldig, at vi har fået den tidligere retspræsident i Svendborg. Det er jo den nærmeste ret. Der er to retter på Fyn i Odense med Svendborg. Og der gik retspræsidenten på pension. Og så var det faktisk lidt tilfældigt, fordi at, jeg fortalte ham, at jeg havde fået en fængselsbetjent-uniform ind fra Odense Arrest. Og så kunne jeg godt se på ham. Og så ville han faktisk ikke stå tilbage. Så tilbød han os at få hans kappe, når nu han ikke længere skulle bruge den selv. Det er jo sådan, så der står navn i nakken. Så der står Bjarne Petersen i nakken på den her kappe. Og så er det specielt jo, at den er ny, og det er den, fordi at det ikke har været i brug særlig længe. Da de skulle sy alle de her nye dommerkapper der i 2012, så fik de simpelthen vendt de her paragraftegn. Der er nogle skrædder, som virkelig har meget røde ører.